Læg mærke til, at jeg klikker der, hvor det er sværest for Hugo. Det vil sige, når guffen er væk fra næsen. Jeg vil jo gerne lære ham at gå glad i snor. Og fandt løsningen selv. Så ser vi, om han kommer ud, eller om han ordner den der bagved. Der kom han. Ud med æggebakken, så skal han finde ud af at åbne den. Det er sådan, at hun jo, som jeg sagde i sidste udsendelse, vil gøre alt for at undgå at komme op og slås. Det gælder både i forhold til mig. Vi prøver igen, og jeg venter bare. Ja, han hopper jo ikke op, så han får klikket, ikke også? Du vil også, når vi kommer igennem udsendelserne her, så vil du ende med at kunne lave din egen mad til din egen hund og kat. Vi tager ingredienserne en for en og får det sammensat, så til sidst har du din egen gryderet til din hund og kat.